Hej, her kommer så opbygningen af Excel, dog i en Mac-version, men brugerfladen minder meget om Microsofts. Og som I kan se, så minder brugerfladen også om Word, det vil sige i startside-layoutet, som er Home, der har vi en brugerflade, der minder meget om Words startside, hvor man kan ændre i skriftstørrelse, ændre i skrifttype og lave det i fed, kursiv eller understreget. Desuden så kan man merge celler, det vil sige flette cellerne. Man kan ombryde teksten, sådan så det står nedad i stedet for mod højre. Det er sådan set det primære i startsidefanen. Desuden så kan vi se, at Excel er opbygget af en masse celler, der er fordelt på søjlerne A, B, C, D derudaf, og vi kan se, at der er en masse rækker 1, 2, 3, 4 til uendelig. Layout, det vil sige opbygningen af Excel, kommer I ikke til at bruge så meget i biokemien. Det er kun, hvis I vil lege lidt med opbygningen og udseendet af jeres dokument. Tabellerne er heller ikke noget, I kommer til at skulle bruge så meget. Til gengæld skal I bruge diagrammer utrolig meget, og de mest almindelige kommer til at være XY scatterplot og 2D-søjlediagrammer, som I skal bruge. SmartArt er heller ikke noget, I vil skulle bruge, og det er heller ikke noget, I kommer til at kunne finde i Microsoft. Til gengæld er formularer rigtig god at kunne. Der er en funktion, der hedder Indsæt funktioner, hvor I kan se de forskellige funktioner og formler, som man kan bruge i Excel. Desuden kan I skifte mellem at vise Excels funktioner, dem I har skrevet ind, og vise resultaterne. Under data vil I kunne ændre tekst til søjler. Det er noget, I kommer til at kunne bruge, når I indfører data fra Carry 50, og som er i formatet Notepad. Og review, der er det ellers bare at indsætte kommentarer, hvis I har det, og tjekke jeres stavekonto. Desuden er der en hjælpefunktion, men vi vil anbefale, at I søger på Google, hvis I skal have hjælp til noget, I ikke rigtig kan finde ud af.